Hej alle sammen. I dag der er det tid til et sådan lidt samlet april-haul. Jeg har egentlig tænkt mig at lave en sådan lidt en serie, kan man næsten sige, på kanalen. Så jeg har faktisk også brug for jeres hjælp i dag. Jeg havde nemlig tænkt, at jeg gerne ville lave sådan for hver måned, ligesom sådan et samlet haul på en eller anden måde. Det er jo selvfølgelig ikke noget, jeg vil gøre for at prale eller noget, men min mest efterspurgte videoer, det er hauls. Og så tænker jeg bare, at jeg køber en gang imellem sådan ting hist og pist, sådan, så jeg ikke rigtig føler, at det er værd at lave et haul. Men ved ligesom at lave sådan et samlet haul, så kan jeg ligesom få vist det alt sammen alligevel. Så ja, det jeg egentlig sådan lidt havde tænkt mig, det var at lave sådan et, nu vil det altså hedde april haul. Jeg ved ikke, om det skal hedde noget lidt sjovere, men lige pt. April haul bare. Og så i løbet af måneden, cirka halvvejs, så inden i maj må det jo blive, så lave sådan en lidt en opfølging eller en update på de sådan make-up produkter, jeg har brugt. Sådan lave sådan nogle små anmeldelser og vise, hvordan jeg påfører tingene. Og jamen lave bare sådan en lille kort anmeldelse på de forskellige make-up produkter, jeg har købt. Og jeg ved ikke, om I vil synes, det er spændende. Det er bare noget, jeg har gået og tænkt over, at en gang imellem, så får jeg rigtig mange spørgsmål til de ting, jeg køber, eller de ting, jeg sådan har fået gave, eller et eller andet. Så på den måde, så tænker jeg bare, at det vil være en rigtig god mulighed for ligesom at få snakket lidt om alle de her produkter, som måske ikke bliver nævnt på min kanal igen. Men så er jeg så lidt i et dilemma, og det er her, I også virkelig kommer ind, fordi jeg havde tænkt at lave et samlet haul her i slutningen af måneden, starten af den nye måned, hvor at jeg ligesom både vil vise tøj og make-up, og så i midten af måneden vil jeg så lave sådan en opfølgning på make-up'en. Men jeg ved ikke, hvad den skulle hedde, den opfølgning, om det skulle være sådan april haul update, det har jeg set nogen sådan amerikanske YouTuber og sådan noget, der kalder det, eller sådan noget sådan opfølgning-ish. Det kan være, at I har nogle rigtig gode idéer til navnene, fordi lige nu er jeg rimelig meget selv på barbund. Men ja, jeg ved ikke, om det vil blive for kedeligt ligesom at lave sådan en video, hvor, eller to videoer, hvor jeg viser de samme produkter nærmest. Så derfor så tænker jeg, enten så er det en mulighed, eller også så er det en mulighed, at jeg laver et samlet haul og anmeldelse, som så også kommer op en gang om måneden. Men så vil det så kun være med min beauty-ting, og ikke hvor jeg viser jer tøj og sådan noget andet, fordi det kan man jo ikke rigtig anmelde. Så ja, det er enten sådan to videoer, eller en video. Det kommer lidt an på, hvad I har lyst til, fordi jeg ved, rigtig mange er interesseret i hauls. Måske ikke lige så mange er interesseret i anmeldelserne. Så på den måde, så ved jeg ikke rigtig, hvad jeg skal vælge. Så jeg vil rigtig, rigtig gerne vide, hvad I helst vil se. Og så om I har nogle idéer til, sådan, hvad man ligesom kan kalde sådan de serier. Det er jo sådan lidt en samlet serie, men alligevel to serier. Jeg synes bare, det kunne være rigtig, rigtig sjovt, for jeg elsker at lave de her hauls, så jeg ved, I elsker at se dem. Men ja, jeg ved ikke rigtig, hvad jeg selv skal gøre. Jeg vil jo gerne gøre jer tilfredse, så jeg vil virkelig, virkelig blive glad, hvis I vil komme med jeres mening, og måske komme med nogle idéer til navne, eller så må jeg selv lige sådan prøve at brainstorme lidt. Men ja, det er i hvert fald sådan det, jeg har i tankerne lige nu, og skriv endelig, hvad I synes om det nede i kommentarerne. Men i denne her måned har jeg i hvert fald tænkt at lave et april-haul, et samlet april-haul, hvor jeg både viser tøj og make-up, fordi indtil vi ligesom lige finder ud af, hvordan den her et serie skal fungere, så tænker jeg, at jeg lige så godt kan vise det hele. Men jeg vil først starte med tøjet. Så hvis vi starter med det, jeg har købt for længst tid siden, så var jeg i Saint-Tropez. De havde sådan noget mid-season sale, det ved jeg ikke, om de stadig har. Men jeg startede med at købe sådan en tynd striktrøje, som er stribet. Den har sådan nogle 3/4 ærmer, og det jeg rigtig, rigtig godt kan lide ved den, det er, at nede i bunden kan I se, den sådan ligesom runder lidt. Hvor at nogle trøjer, de går bare sådan lige over, men den her, den har bare sådan en fin rund slutning. Jeg ved ikke, om man kalder det noget specielt, men det er bare sådan en fint, en let striktrøje, som jeg tænker vil blive rigtig god her til de lidt varmere måneder. Og jeg kan ikke huske en helt præcise pris, men det var sådan omkring 150 kroner eller sådan noget i den stil, så det var i hvert fald ikke særlig meget. Så købte jeg en ting mere hos Saint-Tropez. Det er sådan en tunika, og den var også på det der mid-season sale, så der var 50% på. Og den kostede vist også lige der 250 kroner. Jeg betalte i hvert fald lige under 300 kroner for begge tingene. Men ja, det er sådan en sort tunika, og den er rigtig krøllet lige nu. Det er sådan ulempen ved den her, den bliver sindssygt krøllet. Men så er der ligesom sådan en blonde-agtig detalje hele vejen ned ad maven. Den er super sød, meget nedringet, så man skal have en top indenunder, men jeg synes, den er rigtig, rigtig fin. Så har jeg været hos Vivo Moda og også udnyttet et tilbud. Det er sådan et tilbud, de har hele året rundt. Det er de her pieces bukser. Jeg tror, det er sådan de helt normale. De hedder noget med mid-waist eller sådan noget, jeg ved ikke. Helt stramme sådan pieces bukser, og der er altid to par for 450 kroner, hvis nok. Jeg købte også to par, det ene, det er bare lige til vask nu. Men det ene par, jeg købte, det var sådan her par helt mørke cowboy bukser. Og ja, jeg vil sige, jeg havde sgu rigtig af dem på, men så smittede de vildt meget af. Så nu har de lige været i vask, og sådan, og jeg skal snart prøve dem på igen, for at se, om de stadig smitter af. Det håber jeg ikke, men
det er bare et helt par klassiske cowboybukser, og det andet par, jeg købte, det var bare et par sorte bukser. Jeg havde et par i forvejen i sorte, og det er bare mine yndlingsbukser, så jeg blev ligesom nødt til lige at have et par mere for sorte bukser. Det kan du bruge til alting. Så var jeg også lige et tur forbi en Rosemunde-butik, og ja, der har de altid noget tilbud, sådan enten så er der sådan noget anden sortering, eller også er det bare sådan lidt gamle varer og sådan noget. Der er i hvert fald altid et eller andet tilbud, og så fandt jeg sådan her puderfarvet blonde trøje. Det er de her, der er blonde over det hele, de er ret populære, har været i hvert fald. Og ja, den er faktisk i størrelse large eller sådan et eller andet, så den er ret meget for stor. Men den kostede kun 100 kroner, og så tænker jeg, at med en sød sådan Rosemunde top indenunder også eller sådan noget, der tror jeg, den kunne være ret fin, og så gør det jo ikke så meget, at den sidder lidt løst. Så ja, jeg håber, jeg kan få det til at fungere, for den kostede kun 100 kroner, så jeg kunne ikke rigtig stå for den. Videre sådan til det næste tøj, nu begynder det at blive en lille smule kedeligt, men den første ting, der ikke er helt kedelig nu, det er en blonde t-shirt, jeg har købt hos H&M. Den ser bare sådan her ud. Hvis I har set nogle vlogs fra det Mace-event, der var her i april måned, så har jeg haft den på ja, den dag. Men den er super, super fin. Jeg kan rigtig, rigtig godt lide blonde trøjer, og den her kostede 200 kroner. Og jeg er helt sikker på, at jeg vil blive sindssygt glad for den til sommer, for jeg synes bare, det er så fint og så feminin med blonder. Og den her, den ser også bare rigtig sød ud indenunder en cardigan eller et eller andet. De næste ting på H&M, de er nok en lille smule kedelige, men jeg er gået helt amok i sådan basis trøjer og t-shirts og sådan, fordi det er faktisk noget, jeg ikke rigtig havde. Så ja, jeg har købt en masse af sådan nogle her basis trøjer og t-shirts, og det er sådan fra deres divided linje, sådan deres basislinje. Og de koster 50 kroner stykket, så jeg har købt en sort, så har jeg købt en hvid. Ja, de ligner jo hinanden, de er bare forskellige farver. Og så har jeg købt sådan en her lidt mørkeblå, grå, meleret. Den er virkelig flot farve, synes jeg faktisk. Og den købte jeg så også i stribet, og jeg havde allerede en grå og en hvid og sådan noget i forvejen, men jeg bruger dem bare hele tiden, så dem er jeg virkelig, virkelig glad for, og det er jo bare et must, og de kostede 50 kroner, så det er jo ingenting. Det var alt det tøj, jeg har købt, og nu vil jeg gå over til sådan beauty-ting, jeg har købt, og også det, jeg eventuelt vil lave en anmeldelse af, hvis I er interesseret i det selvfølgelig, så husk at skrive jeres mening, for jeg vil virkelig gerne vide, hvad I synes. Til at starte med, så var jeg i Føtex, og det var faktisk helt tilfældigt, det var slet ikke noget, jeg gik efter. Men der har jeg købt sådan en Carmex læbepomade, og det er jo bare sådan en lille bøtte her. Og ja, det er bare den helt normale Carmex, der står I love Carmex på den. Men her i Føtex, der havde de så sådan en, en lille væg, med sådan, hvor der hang alle mulige mærkelige sådan, altså læbepomade og cremer og sådan noget. Hvor der var 50%, eller jeg ved ikke, der var i hvert fald en masse tilbud. Og den her Carmex kostede kun 15 kroner, og jeg har prøvet Carmex før, og jeg kunne virkelig godt lide det. Og så har jeg egentlig gerne ville købe en, men jeg synes de der 40 kroner, eller hvad den koster i Matas, det er sådan... Altså så meget mange ved jeg heller ikke en læbepomade. Så da jeg så den her til 15 kroner, så tænkte jeg, at nu skulle det være, at jeg skulle have den med hjem. Det næste jeg købte her, det var noget jeg købte på apoteket. Det er Eucerins Aquaphor Soothing Skin Balm. Og det var fordi jeg hørte, jeg mener det, nu er det ved at være lidt tid siden, men jeg mener det var Clara Holm, måske Hamza, jeg er ikke helt sikker, snak om den her. Og de sagde, at den skulle være vildt god, og jeg købte den egentlig hovedsagens læberne. Men så blev jeg jo syg, så jeg brugte den også rundt om næsen og sådan. Så det er bare sådan en sådan creme, du kan bruge til alting. Den er lidt vaseline-agtig eller sådan. Så ja, det var faktisk rigtig, rigtig godt tidspunkt, at jeg købte den på, fordi jeg blev syg lige efter. Så den har jeg også købt, og den kostede 85 kroner på apoteket. Hvis vi så skal videre til et lille smut, jeg var i Matas, så har Max Factor lavet de her nye Cream Puff Blush, hedder de. Og ja, Matas har dem lige nu på tilbud til 80 kroner, som sådan introprisen. Og det ligner lidt sådan Milani's Baked Blush, eller... sådan lidt i stil med MAC Mineralized Skin Finish, og sådan, ja, i den genre. Og det er bare nogle blushes, jeg vildt godt kan lide, så jeg tænkte, jeg skulle også prøve det her. Når nu de var til intropris til 80 kroner, så blev jeg nødt til det. Den her, den er i farven Lovely Pink, og det er den sådan mest lyserøde-agtige af dem. Og jeg kom til at købe dem alle sammen. Der er fire farver her i Danmark. Jeg ved bare, at jeg virkelig godt kan lide sådan nogle her produkter, så ja, jeg købte alle farverne. Så er der den her, der hedder Nude Mauve, og den er lidt mere sådan brunlig, lidt mere nude i farven. Så købte jeg den her Lavish Mauve, som er den eneste, jeg faktisk har prøvet endnu. Den er sådan lyserød, men lidt lilla i det. Sådan mauve-farve, det beskriver den rimelig godt. Men en blush-farve, jeg egentlig ikke rigtig havde i forvejen, så det var den første, jeg skulle prøve. Og den sidste hedder, den hedder Alluring Rose. Og det er bare sådan en lidt brunlig pink farve, og super, super flot og rigtig, rigtig naturlig. Og ja, jeg glæder mig så meget til at få prøvet de andre farver. Jeg har kun lige fået prøvet den ene der, men umiddelbart så... elsker dem allerede bare ved sådan en indpakning og se produktet. Så jeg tror, jeg bliver rigtig, rigtig glad for dem. Så var jeg en tur hos Sephora, og det er virkelig, virkelig lang tid siden, jeg har shoppet makeup sådan rigtigt. Og jeg havde nogle ting, jeg havde kigget på et stykke tid, så nu skulle det endelig være.
Jeg har købt den her Sephora Tint Infusion, tror jeg. Det er en foundation her, og min er i farven nummer 12. Jeg tror, det er en af de lyseste. Men det er den her med den her sådan, pipette. Og den er sådan nogenlunde ny, tror jeg. Jeg ved det faktisk ikke rigtigt. Men her sidste stykke tid har jeg bare været sådan lidt interesseret i foundations og sådan noget. Og her til sommer, så er det jo oplagt at have nogen, der er lidt lettere i konsistensen. Så jeg vil vildt gerne prøve den her, fordi den er jo sådan, når man ryster den anden, jo nærmest sådan vandagtig og sådan. Så den vil jeg vildt gerne prøve, og jeg tror, den bliver perfekt her til sommer, fordi den er lidt i konsistensen. Men nu må vi se, jeg har ikke rigtig fået den prøvet endnu, så jeg glæder mig til rigtig at få prøvet den på ansigtet. Og jeg mener, den kostede 160 eller 165 kroner. Så men jeg tror også, det er en foundation, man faktisk ikke bruger så meget af, fordi at konsistensen nu ligesom er sådan lidt vandet, som den nu er. Det næste, jeg købte hos Sephora også, det er fra Makeup Forever. Og det var en ting, der var lidt dyrere, jeg egentlig ikke havde sådan tænkt, jeg ville købe nu, men jeg har hørt Cecilia fra Nordic Beauty Secrets snakke rigtig, rigtig meget om den, og også bare hørt amerikanske YouTubere og alle mulige snakke om den. Og det er deres Full Cover Concealer. Og den koster 240 kroner, så den er også i en pricey ende. Men jeg stod derinde, og så kom der en og spurgte, om hun skulle hjælpe mig, og så endte det med, at hun hjalp mig med at finde en farve, og så købte jeg den. For den skulle jo købes på et eller andet tidspunkt, når nu har jeg kigget på den i så lang tid. Så ja, jeg er virkelig, virkelig glad for, at jeg nu skal til at prøve den sådan rigtigt, og ikke bare på hånden og sådan. Den sidste ting, jeg har købt hos Sephora, det er fra Too Faced, og det er en af deres Melted Lipsticks. Jeg har den her i farven Melted Fig, og det er sådan en lille, lille farve, og det er faktisk den, jeg har på læberne i dag, for jeg kunne ikke rigtig lade være, jeg kunne ikke vente. Men ja, jeg har i virkelig lang tid gerne vil have en af de her Melted Lipsticks, fordi jeg har set så mange snakke om dem, men jeg ved ikke, farverne vi har i Danmark har jeg bare ikke været sådan wow over, fordi de nude er meget nude, og så er der sådan noget pink og rød, og det går jeg bare ikke med til hverdag. Og så har jeg egentlig været skræmt lidt væk af den her, fordi den så så lilla ud. Men jeg ved ikke, så har jeg sådan googlet lidt billeder og swatches og sådan noget, og så er jeg faktisk blevet rigtig forelsket i den. Og jeg har den på nu, og som I kan se, jeg har lagt sådan et normalt lag af den, og den ser lidt lilla ud, men du kan også lægge et lidt tyndere lag af den, og så ser den mere bare sådan lidt mere hverdagsagtig ud på en eller anden måde. Og jeg er helt sikker på, at jeg bliver virkelig, virkelig glad for den. Jeg har kun prøvet den sådan, altså det er rigtig første gang, jeg har den på nu. Ellers har jeg kun sådan prøvet lige at tage den på for at se, hvordan den var. Det sidste, det er noget, der sådan seriøst lige er kommet ind af min dør. Jeg fik lige en pakke. Det var fordi, jeg købte nogle ting på Max hjemmesider, og det var egentlig fordi, at Magasin havde det her, sådan, de har jo sådan noget mid-season sale også. Men så har de sådan normalt sådan VIP-aften, hvor der er 20% på alle beautyprodukter også. Og Mac er jo aldrig på udsalg, og jeg havde tænkt, der var nogle ting, jeg godt ville købe. Og ja, da jeg så ligesom sådan gik ind på Magasins hjemmeside og lagde i min kurv og sådan noget, og ikke rigtig var færdig med at shoppe endnu, så blev de udsolgt. Så jeg blev lidt skuffet, og så endte det bare med, at så bestilte jeg den til fuld pris på Max hjemmeside, for nu var jeg ligesom så opsat på, at jeg skulle have det. Så ja, det var selvfølgelig lidt åndssvagt, men men den første ting, jeg købte i hvert fald, det er Max Mineralize Skin Finish i Soft & Gentle. Og ja, det er jo selvfølgelig den nye indpakning. Jeg ved ikke rigtig, hvordan jeg har det med den nye indpakning. Den er sådan lidt... jeg kunne på en eller anden måde bedre lide den anden, tror jeg. Men ja, Soft & Gentle, det har I nok alle sammen hørt om. Det er en virkelig, virkelig flot highlighter, der er sådan lidt, lidt fersken rosa-agtig i det. Jeg er allerede virkelig, virkelig glad for den, selvom jeg kun har swatchet den et par gange. Men den er så flot, og den kostede 240, men jeg er virkelig, virkelig glad for den. Ja, de næste ting har jeg slet ikke fået pakket ud af indpakningen endnu. Men jeg købte en MAC læbestift, og den er i farven Angel, og det er en frost finish. Og de koster, hvad, 165, tror jeg det er. Det er bare sådan en meget neutral, sådan lyserød, nude-agtig farve. Sådan en, lidt en læbefarve på en eller anden måde. Jeg tror bare, det er en rigtig, rigtig god hverdagsfarve. Og jeg har ikke så mange læbestifter fra MAC, så jeg kunne virkelig godt tænke mig at prøve nogle af alle dem, folk snakker om. Så i den her omgang, der blev det Angel, jeg købte med. Det sidste, jeg har købt her, det er MAC Face & Body Foundation. Det var egentlig den, jeg rigtig sådan gik efter på Magasins hjemmeside. Men den store udgave var udsolgt, og ja, så jeg kunne godt købe den lille og sådan noget, men den blev udsolgt, ligesom der havde lagt min kurv og sådan noget, så der var der ikke rigtig noget ved. Så det endte med, at jeg bestilte den store størrelse på MAC hjemmeside, og den er i farven N1. Og ja, jeg har købt den store størrelse, selvom jeg ikke rigtig har prøvet den endnu, men den lille, eller den på 50 ml, koster sådan 225, og den her koster 295. Så for 70 kroner mere får du over dobbelt så meget. Så ja, når det er sådan nogle der sådan tilbud, eller man skal sige, så kan jeg altså ikke lade være med at købe den største også, selvom jeg ikke har prøvet produktet endnu. Men hvis nu jeg skulle blive rigtig glad for det, så er det jo fedt at have den store. Men ja, jeg glæder mig virkelig meget til at prøve den. Og igen også det her, jeg lige fortalte før med Sephora Foundation, at jeg vil virkelig gerne prøve nogle lidt lettere foundations her til sommer. Så jeg tænker, at den her, det var et rigtig godt valg.
Så det var sådan set alt, jeg havde fået købt her i april måned. Jeg tror i hvert fald, jeg fik det hele med. Og hvis I har nogle spørgsmål til produkterne eller noget, så må I selvfølgelig skrive en kommentar, og så vil jeg prøve at svare på så mange af dem som muligt. Men derudover, så husk at skrive jeres mening om, hvad I synes med det her med haul og anmeldelser, om jeg skal samle det, eller hvordan jeg ligesom lige skal kombinere det, om I har noget navn til det eller et eller andet. For jeg vil så gerne høre jeres mening, for jeg vil jo virkelig gerne opfylde jeres ønsker, og jeg synes selv, det er en rigtig sjov ting at lave, så det vil jo bare være perfekt. Men I må bare have en rigtig, rigtig god dag, og så håber jeg, I nød videoen, og vi ses igen i den næste. Hej!